Jamen, jeg vil nu vise, hvordan man lægger en person i stabil sideleje med normal vejrtrækning. Her fremgår patienten, skaber sikkerhed, prøver at skabe verbal kontakt. Hallo, kan du høre mig? Kan du høre mig? Hallo? Hallo? Da han er bevidstløs, så vælger jeg at råbe om hjælp, for det kan være et tegn på, at jeg har brug for ekstra hænder. Så går jeg ned og tjekker, om han har vejrtrækning. Det gør jeg ved at sætte 2 fingre på den hårde del af hagen, og min højre hånd på hans hande. Og så vipper jeg hovedet tilbage. Her er jeg nede i 10 sekunder. Da jeg kan høre, at han trækker vejret, vælger jeg at lægge ham i stabil sideleje. Så tager jeg den hånd, der ligger længst fremme, og lægger hans håndryg op mod hans kind. Derefter tager jeg det ben, der er længst fremme, hiver op i denne vinkel. Så tager jeg fat i hans albue og hans knæ, og så bruger jeg faktisk hans egen kropvægt til at vende ham. Så sørger jeg lige for, at knæet her kommer ud i 90 grader, for det er det her stykke, der sørger for, at han ikke vælter op. Derefter sørger jeg lige for, at der stadigvæk er fri luftdrej. Nu har han stadigvæk mulighed for at trække vejret. Han ligger behageligt, og kaster han op, så kaster han op ud på gulvet og er ikke til fare for sig selv. Stopper han pludselig med at trække vejret, så vender jeg ham om på ryggen. Blotter brystkassen så vidt muligt, og så starter jeg hjertelungeredning. Hold samvittigheden ren. Lær førstehjælp nu.